Hvad fanden, Mikkel? Hvad laver du? Det er faktisk meget sjovt, du spørger. Jeg er lige ved at rette på køleskabet den gang her. Det var alt for koldt. Jeg må sige det sådan. Det var alt for koldt. Det er alt for koldt, ja. Ikke fordi det køleskab ikke skal være koldt, det vil jeg godt lige understrege. Det er træls, når tænderne de fryser ind, og hun tager en stor gang cola. Altså det kuldegysninger. Ja, det. Det er noget, jeg så skal jeg lige give dig. Hvad fanden, høj? Så lukker jeg lige igen en gang der. Så der ikke hvad laver du? Jamen jeg har lige været ret på køleskab sammen med Mads en gang. Vi holder lige. Vi er det der. Vi bedre til jo ikke godt, Mads. Det er jo god ud. Ja. Det er træls med stor chokolade, hva'? Ja, sådan skal det være højt, så det så sådan kommer det lige det mere. Skylder du 20 kroner? Nej, det gør vi ikke. Det er sådan, Jeg skal ikke nu gide at spise mælkechokolade. Den der tone, den gider jeg godt lige at dropper, ikke? Fordi vi lige, så hvis du lige gider slutte den, eller mig, så siger vi tak. Skylder du stadig 20 kroner så? Ja, det kan vi godt sige. Hvor kom vi fra? Det er lågeren heroppe. Det var lågeren. Det var lågeren, så. Vi ser en flot egetræslåg her med... Vi har noget, Mikkel, baggrund. Ja. Prøv lige, det er noget med... Få ham lige væk, lige. Kommer han væk, Mikkel? Ja, vi har... Det var godt. Ja, fri baggrund, yes. Det er noget med... Skal vi så indskrive først, Mads? Kan vi lige kigge? Hvad har vi her, Mikkel? Ja, det er faktisk meget sjovt, du spørger. Vi har jo lidt af hvert, ikke? Vi har jo til nogle revne gulerødder, hvis det er det, det skal man nok. Salt til ægget. Det er højst tændstikker, det der. Det kan jeg se. Er det højst tændstikker? Det er højst tændstikker. Der kommer vi lidt af en gang, så kommer en der tog ned i køleskabet. Hey, har du nogle tændstikker til at lægge ind? Ja, det... Nå, okay. Så er det nok ikke så godt, du smed dem i vand, Mikkel. Det er ikke... Nej, det kan godt være, det ikke var så skidesmart engang, men de er reddet nu. Vi har nogle tallerkener. Noget bestik har vi så ikke så meget af, vel? Jo. Har vi bestik der? Det er gerne rigtig, Mads. Det er fandme godt. Det er sgu godt fundet. Der har vi bestik, så kan vi lige få. Og der er til kniv og... Store gafler, hvis man er store mennesker, så skal man have en stor gaffel. Store gaffel. Ikke? Og store skeer. Ja, store skeer også, hvis man kan have stor suppe og sådan noget. Så sådan. Ja, der er sgu bestemt ikke så meget. Der er alt i det køkken her. Der er alt. Lys og håndvasker. Der mangler ingenting, det er ikke sikkert. Ej, og lige en koge. Det skulle bare lige være for det her. Så sådan er det. Og så siger vi tak.